godt. Ej, er du okay? Ja, jeg er Okay, op der. Jeg tror, jeg skal over med ham der. Jeg tror, han er bevidstløs. Jeg ringer til ambulancen. Ja, hej. Det er fordi, at der ligger en mand herovre. Han har styrtet på sin cykel, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Han er bevidstløs. Okay, så I kommer nu? Okay, ja. Jeg venter bare. Vi ses. En, der ringer til ambulancen. Ja, hvis du har ambulancen. Ham her, han er kommet til skade. Du burde virkelig lære at bruge cykelhjelm, når du cyklede. Hvad fanden er det? Du er på sygehuset. Du fik kraniebrud. Hvad er det? Du skal sove nu. Hold nu. Hej. Skal jeg snart til at bruge din cykel, ikke? Ja. Hvil dig nu.